Jeg synes... Altså, der er jo ingen, der gør... ...som ikke har fået lavet brysterne større, vel? Altså, så jeg synes... ...at jeg bare rager op om det. Hvad så med i ansigtet? Jamen, altså, hvis de ligner... ...synes jeg, det er i orden, at de får rettet op på det. Ja. Kan du ikke lige bruge nogle andre ord, hvis vi skal have den her med i vores... Nej, det kan jeg. Skal jeg have det med? Så siger jeg min mening. Ja, lad os tage det. Jeg synes, det er dumt at lave om på sit naturlige udseende. For I skal nok ikke bruge mig. Hvad synes du om plastikkiwi? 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 Det kunne godt spise. Plastikkiwi? Det er det smag af. Jeg vil sige, jeg klager det ikke, hvis der er nogle damer, der har fået forstørret kasserne lidt. Men det må man da selv bestemme. Hvad med... Så kan det altid, så kan man altid diskutere, om det ser pænt ud. Ja. Men jeg skal da ikke være dysmønster der. Plastikkirurgi i ansigt. Der er jeg jo nødt til at sige, at botox i læberne, det ser dumt ud. For så ligner man simpelthen nogle røvhul, hvis man har fået botox i læberne. Hvad synes du om plastikkirurgi? Nej. Okay. Det er fint nok, men bare man har en god grund til at gøre det. Ja, det var det. Men det må bare ikke tage over. Det må bare ikke tage overhånd. Det er vigtigt. Altså linse, der er det ved, der er nok lige taget lidt overhånd. Ja. Okay. Det var sådan. Hvorfor det? Jeg ved ikke, det forstår jeg bare ikke. Hvad synes du om plastikkirurgi? Jeg synes, det er lidt mærkeligt nogle gange, at man gør det. Men hvis der er, man synes, man har brug for det, så bliver det over. Ja. Kunne du selv finde på at få plastikkirurgi, når du blev ældre? Det tror jeg ikke. Kunne du selv finde på at få lavet plastikkirurgi, når du blev ældre? Nej. Jeg kan stadig ikke skrive. Ja. Jo. Hvad synes du om plastikkirurgi? Det er sådan lidt blandet. Lidt blandet? Ja. Kan du uddybe spørgsmålet lidt mere? Har du noget imod plastikkirurgi? Ikke hvis det pynter. Han har faktisk overvejet at forstå sin pik. Hvad er det værd med det? Kunne du selv finde på at få lavet plastikkirurgi, når du blev ældre? Ja, han kunne. Nej.